får du farvede Levi's bukser for kun 399. Hos Jeans Machine, Fjordstræde 26. Hvor får du Levi's kobberjakker for kun 399? Hos Jeans Machine, Fjordstræde 26. Hvor får du Levi's lærredsbukser for kun 199? Hos Jeans Machine, Fjordstræde 26. Er du til vild gang i den, så skal du opleve Monte Cristo, byens hotteste dansebar. Monte Cristo inviterer dig til kæmpe weekendfest fredag og lørdag, og du får øl eller drinks til kun en 20'er. Kig ind til fest i Monte Cristo, Studiestræde 31. Dørene åbnes kl. 23, og vi spiller byens hotteste dansemusik. Hej, jeg er blevet bedt om at sige et par ord om den varme linje. En af mine veninder fortalte mig, at jeg via telefonen kunne indtale en annonce, hvis jeg gerne ville møde nogle nye mennesker. Nu er jeg enlig mor, og derfor er det svært at komme væk hjemmefra og møde nye venner. Så jeg indtalte en beskrivelse af mig selv, og hvilken type mand jeg kunne tænke mig at møde. Og dagen efter var der 12-15 beskeder til mig. Der var en 3-4 stykker, som lød søde, som havde lagt deres telefonnummer, og dem ringer jeg nok til for at høre, om de nåede for mig. Den varme linje er en nem og anonym måde at finde en kæreste på. Ring nu på telefon 90 23 22 21 og mød din nye kæreste nemt og hurtigt. Servicen koster kun 6,95 i minuttet. 90 23 22 21, din kontakttelefon.